Hello, Cancer. It's nice to see you again. Cancer fylder 80 år i år. Cancer var 19 år, da han stak af hjemmefra for at være med i ekspeditionen Mailery 53. Cancer er den sidste overlevende af bærerne fra 53-ekspeditionen. Det unikke ved Cancer er, at han altid har fået lov til at bære ilt og grej op til alle de andre, og aldrig har fået lov til at stå på toppen af Everest selv. Han har været op til camp 4 og 5, hvilket er cirka 400 meter, 500 meter fra toppen. Det har han gjort 8 gange. Mit mål er, at han kan få lov til at videregive al den viden og bevare Sherpa-kulturen for børn og børnebørn i hele området. Jeg har kendt Cancer i 15 år. Efter at have kendt Cancer i 2-3 år, kom han en dag ind og sagde til mig, at han havde mistet sin storebror. Og den skål betød meget for familien, men nu vil han videregive den til mig, så var jeg optaget i familien. En rigtig Sherpa bærer 135 kilo op på en endags march, som vi andre vil være 2 dage om at gå. Cancer er en meget respekteret mand i byen Namche Bazaar, som er den aller vigtigste by for Sherpaerne, for ekspeditionerne. Cancer har et stort ønske om, at hans barnebarn Shidrin må ligesom lære de traditioner, som Sherpaerne har. Shidrin bor i Kathmandu og er ret påvirket af vesterlandske traditioner. Så han er noget splittet i, hvad han skal vælge. Teamglasset er snart løbet ud for Cancer. Teamglasset er også snart løbet ud for mit bekendtskab med Cancer. Derfor skal den her historie ud, inden teamglasset løber ud. हराउँछ मन मेरो तिम्रैतिर किन हो